Et godt hjælpemiddel til at orientere sig i landsbyerne er Google Maps. Hvis man går ind på Google og skriver map, så får man et link til Google Maps, og på den side der er der et søgefelt op for oven, hvor man kan skrive navnet på den landsby man leder efter, eller den vej, eller det sted. Jeg kunne for eksempel godt tænke mig at kigge på kirken i Stenderup, så hvis jeg prøver at skrive Stenderup Kirke, så kommer jeg ind på et satellitfoto, hvor jeg kan se Stenderup højt op fra, og hvis jeg dobbeltklikker på kortet, så kan jeg bevæge mig tættere og tættere på, og efterhånden komme så tæt på som det er muligt. Og herover i venstre side, der er der sådan en lille mand, som jeg kan, hvis jeg trykker på venstre musetast, så kan jeg trække ham over på vejen her, og sige, hvor vil jeg gerne se kirken fra, nede på gadeniveau. Og så kommer jeg ned i Street View, som det hedder, og kan herop igen i venstre side ved hjælp af musen. Hvis jeg holder venstre musetast ned, så kan jeg trække rundt i den her, sådan at jeg vender mig rundt og ser på kirken og på omgivelserne. Og jeg kan flytte mig ved hjælp af pilen. Hvis jeg peger ned ad gaden og klikker her, så flytter jeg mig ned her og kan igen vende rundt hele vejen og få kirken fra en ny vinkel og bevæge mig rundt i landsbyen, hvis jeg ønsker det. Så Google Map er et rigtig godt værktøj.